Jamen, god morgen og velkommen til. Mit navn er Ben, og i dag så skal jeg fortsætte med mit garageeventyr. Som I kan se, så står en rød bil her stadig. Og det er ret enkelt. Det er fordi, man ikke kan springe over, medmindre man har lavet det hele. Så jeg kunne ikke finde ud af det, så jeg har googlet det, og nu tror jeg, at jeg er parat. Det var noget med, at man skulle gå ned her på bunden. Fordi det vidste jeg intet om jo. Hvorfor er det ikke helt ikke bare samlet forrest? Og så er det noget med den her dimmer her. Og det er et fuel filter, og den kan man så tage ud. Så kan man så bare, det kan man bare erstatte den med ny. Så enkelt var det. Fældig også. Så lad os køre bilen ned. Det brugte jeg så lige videre på at finde ud af, så finder jeg så ud af, ja, men det er bare nede i bagenden. Ret enkelt at skifte, så nu ved vi det. Men ja. Så kan vi tjekke den af og komme videre med en ny bil. For håbentlig får vi en gul og sej bil den her gang. Men jeg kunne ikke snyde, så svær. Ja. Videre. Done. Så, det bliver spændende. Gul bil, rød bil, lille bil, hvid bil, sort bil, hvem ved? Altså, det er bil. Det er en grøn bil. Det er eneste, jeg gætter på. Perform a test drive. Replace all worn out parts. Det så meget. Det er sådan en ladebil, eller varevognbil. Så lad os gå ud og køre en tur med. Vi skal ud og køre. Først kører vi frem og tilbage. Accelerationen. Det er vel okay for sådan en bil. Sådan, lad os køre bak tilbage. Okay, det lyder bare dumt. Så drejer vi den lige. Vi er ved at blive god til det her stup snart. Drejer vi den. Sådan der. Kan vi slalom med den. Det er ikke godt der. Wow. Og drejer den lige. Der røg en kegle. Så kører vi. Jeg vil have lært den her bane rimelig godt at kende snart, så det er okay. Tænk, det er allerede episode 3. Mit eventyr som bilmekaniker. Jeg har både prøvet, at jeg vil snyde, som ikke lykkedes. Og ja. Altså. Hvad skal jeg så? Det føler jeg ikke, jeg bliver meget klogere på. Best all run out parts. Skal jeg så tjekke alt? Skal jeg virkelig tjekke alt? Kan jeg ikke bare sætte mig ind her og så gøre noget magic eller hvad? Kan den ikke sige et eller andet? Jeg ved det ikke. Håber det. Reloading. Den er done. Så der er ikke noget, den kan finde. Jeg skal bare tjekke på det hele, eller hvad? Den er ikke. Det var da okay. Det var da også okay. Men det tænker jeg, det er sgu okay. Så der går vi videre. Så lad os åbne den her. Så skal vi lige der. Hvad er gang i? Okay. Sådan der. Det ser fint nok ud. Skilte der. Så lad os tjekke ind. Efter det der lort der. Tjekker. Og det er sikkert fint.
det er fint. Okay, jeg har nogle problemer med det her lort, altså. Sådan der. Jamen, det er fint. Det er fint. Sådan der. Jeg ender med at blive god til der. Nu har jeg vel lært at skifte nogle filtre og sådan noget, så det kan vi også gøre i virkeligheden selvfølgelig. Fordi det er jo ligesom at gøre det i virkeligheden, at gøre det i spil, altså. Hvad er forskellen? Ja. Okay, det gør den ikke lige. Sådan der, så skal vi... Sådan der, dig. Og sådan der. Okay. Condition. Der er ikke noget her, der sådan... Der skader dig, eller? Nå, det er ikke okay. Åh. Lige meget. Lige meget. Jeg skal så meget skifte som en mus. Jamen, jeg er på med dig igen. Og så siger vi det bare, det var... Det var alt for den her. Det var alt for fronten. Nu er den der. Så er det dækket her. Jamen, det ser ikke godt ud, den der. Hvad er det? Det er en sway bar, en eller en left, og så er det en outer tripod. Sway bar, en link left, og outer tripod. Så kører vi lige. Tywart, det var sådan en der. Så er vi sådan set klar. Det kan vi gå ned her. Det kan vi sige. Den der, den skal væk. Den skal helt væk fra mit øvesyn. Men først skal vi nok have alt det der væk. Først skal vi gøre skruerne ud. Ja, vi trykker den, de her bolde. Den bold. Selvfølgelig. Sådan, så skal vi have den der væk. Bedste mekaniker på ingen tid. Sådan der med den. Det er den bedste svend. Den der på plads. Og så skal jeg sidde på hver plads. Ja, den der der. Den der der. Og så skal vi sætte den ud på. Så går den på plads. Og så skal vi have et hjul på. Og så skal vi bare møtrykker. Eller boldene. Hvorfor siger jeg møtrykker? Det er ikke møtrykker det der. Bolde på plads der. Og sådan der. Hvad siger den så? Vi skal fjerne flere. Jeg så noget her, han man faktisk kunne. Learning book. Så kan vi bruge penge på det, men det er måske ikke så godt. Det er ikke noget, vi råder ved nu, det der. Det er senere. Tror jeg. Så lad os lige se, hvad vi har af ting, inden vi kan. Den der skal vi bare af med, og den der skal vi også bare af med. Og den der kan vi også bare gå af med. Jamen, så skal vi sådan set bare videre. Det der er så fint ud. Hvad hernede?
der virker det hele også sådan fint. Så, næste hjul. Hvem var hernede, der satte? Det er også sådan... ud. Så. Ja. Så kan vi gå hen og løfte den lidt. Vi løfter bilen. Hvis den gør sammen, sådan der. Døren. Så der er skabotterne. Og jeg skal kigge her. Men her ser alt. Den der var den der. Der er fandt. Okay, ja. Andet der ikke sidder helt som det skal. Nej, det tror jeg, det skal. Jeg har sænket den der bil igen. Hvilken var det? Lad være med det. Det var meget fint. Så det så. Så vi skal bare have. Det var forrest, altså den der. Tror jeg. Er det ikke den der? Var det ikke heroppe, der sad lidt? Den der, jo, det er i højre side. Godt. Så skal vi bare køre den ned igen. Og have skiftet der jo. Som jeg troede det hele var fint, men det var det jo bare ikke. Så, vi skifter hjulet alligevel. Eller vi skifter ikke hjulet, men jeg ved hvad jeg mener. Skifter den der dem og dem og det andet. Ja, så skal jeg bruge sådan med. Det må være en white. Der er så. Hvad er det? Skal jeg lige lidt ud. Skal jeg lige... jo. Den er white. Den er højre. Højre. Højre, det må det må dutti. Ruller vi ned. Og der er den. Køber den. Igen. Jeg fjerner den der. Den der. Så vi kan komme til. Så vi kan fjerne den der. Så skal vi erstatte den med en ny og bedre en. Og så tror jeg snart den her bil er klar til afgang. Og vi kommer nok ikke til at prøve at køre den her igen, fordi nu har vi allerede prøvet at køre i den, så altså vi kan ikke blive ved med at prøve at køre det sammen. Så er vi heller ikke som mekaniker, vi prøver ikke at have hans brændstof. Skal vi måske hælde noget nyt på, men nej, det er meget. Gider vi ikke bruge tid på. Det må han selv klare, eller det må han selv klare, hedder det. Sådan der. Så er vi der ved at være, tror jeg. Yep. Min mus dobbeltklikker automatisk. Jamen, så er den her bil sådan set klar til kør. Så skal vi ikke bare... Nej, vi venter med sådan et sted, for næste episode så er sådan lidt spændende, hvad der er for en bil, vi skal lave næste gang. Men smid et like og smid en kommentar, hvis I fortsat godt kan lide den her serie, og kommenter lidt på, hvor dygtig jeg er som mekaniker, eller om I også har det at spille, eller om I gerne vil have det, eller hvad I vil. Bare smid nogle kommentarer. Og ellers bare godmorgen, for sgu dag, og håber vi ses igen i næste episode af Ben som mekaniker. Eller Bens eventyr som mekaniker. Men ja, godmorgen, for sgu dag, og hej.